Hvert enkelt solcelleanlæg skal projekteres og dimensioneres individuelt afhængig af beliggenheden. Fagvirksomheder benytter et avanceret planlægningsprogram, som gør det muligt at opnå en lang driftstid med optimal udbytte og lave systemomkostninger. I programmet indtastes de nødvendige objektdata, som blev noteret på stedet. Her kommer det an på mange vigtige detaljer, som ofte kun en ekspert kan identificere og evaluere korrekt. En faglig korrekt indsamling af mål og dimensioner er nødvendig for at kunne lave en detaljeret projektering samt tilbud. Så undgås der også fejl i planlægningen og dermed unødvendige omkostninger. En seriøs planlægning af alle processer samt opstående omkostninger tager blandt andet hensyn til, at taget er tilgængeligt og objekter samt personer beskyttes. På tagets underkonstruktion monteres stel, som senere bærer modulerne. Om åse eller spærretag, hver tagtype har forskellige statiske forudsætninger, som skal tages hensyn til ved planlægningen af modulstellet. Ved dimensioneringen af stelprofilerne og fastgørelsespunkterne skal alle relevante mål som afstanden mellem spær og lægter samt deres bredde og tykkelse tages hensyn til. Til enhver tagdækningstype findes der specielle fastgørelseselementer, som sørger for tagets tæthed og en sikker forbindelse af modulstellet til tagets underkonstruktion. Tagforhindringer, som f.eks. skråsten, kviste eller vinduer, mindsker det brugbare areal på taget og skal især tages hensyn til ved planlægning og udvalg af modulerne. Udover modulernes mål og udseende er især deres elektriske egenskaber og virkningsgrad af betydning. Selvfølgelig er der også andre kriterier, som er relevant ved komponenternes udvalg. I nogle tilfælde er der store forskelle mellem de enkelte producenters garantivilkår. For at sikre sig pålidelige og mangeårige produkter ydelsesgarantier, burde man derfor kigge nøje på vilkårene. Solcelleproducenter overgår hinanden i deres tilbud. Hvor mange års garanti der loves for specifikke egenskaber. Især ved ydelsesgarantien er det afgørende, hvor nøjagtigt der loves i driftstiden på 20 år, og hvem der står bag disse tilsagn. Data fra objekter, som muligvis kaster skygge på modulfeltet, bliver indsamlet på stedet ved hjælp af specielle analyseapparater og efterfølgende indlæst i projekteringsprogrammet. Programmet simulerer og visualiserer så årets skyggeforløb og inkluderer resultaterne i planlægningen. Der tages hensyn til solens position i års- og dagsforløbet. Derudover burde der regnes med øgede skyggearealer i driftsperioden på grund af træer. Skyggearealer, som forekommer året rundt grundet forhindringer på eller foran taget, visualiseres i skyggeanalysen som mørkegrå flade. Skyggearealer, som kun forekommer om foråret, efteråret eller vinteren, visualiseres som arealer i lysere gråtoner. Derefter beregner programmet også modulplaceringen for en optimal udnyttelse af taget. Moduler kan monteres både vandret og lodret. I dette eksempel viser skyggeanalysen, at ca. 10% modulfeltet er skygge gennem årets forløb ved en vandret installation, mens kun 5% er skygge ved en lodret installation. Denne kendsgerning i planlægningsprocessen leder hen til spørgsmål om opkoblingen af modulerne, som påvirker kabelføringen, såvel som udvalg af inverteren og dermed omkostningerne af hele systemet. De totale omkostninger er også afhængige af stellets konstruktion, som alt efter tagtype kan være et etlags- eller tolagssystem. Henholdsvis kan kræve større eller mindre materialer og arbejdskraft. Projekteringsprogram fastslår de optimale fastgørelsespunkter samt de nødvendige komponenter ud fra de indsamlede objektdata. Ved stelkonstruktionen skal fagvirksomheden også tage hensyn til den lokale sne- og vindlast. Faghåndværkeren benytter enten et professionelt program eller foretager selv de nødvendige statiske beregninger. Ud fra alle objektdata samt skyggeanalysen tildeler planlægningsprogrammet hver modul til en elektrisk streng og vælger efterfølgende den mest velegnede inverter. Ved inverterudvalget tager programmet også hensyn til de forskellige overordnede tekniske standarder og lovgivning angående indføring i elnettet. Ved produktudvalget er udover virkningsgraden også andre faktorer afgørende, f.eks. omfang for installation og vedligeholdelse, såvel som producentens servicekoncept. Derfor burde kun inverter af kendte producenter udvælges, da kun disse tilbyder en pålidelig udskiftning og reparaturservice inden for garantivilkårene. Desuden tilbyder disse inverter en automatisk driftsovervågning, som også selvstændigt rapporterer i tilfælde af fejl eller servicebehov.
Alt efter pladsforholdene fastlægges i planlægningsfasen også inverternes position og dermed kabelbehov. Hvis inverteren bliver monteret udenfor, skal den også beskyttes mod vejrforhold, tyveri og vandalisme. En beslutning, som vil påvirke anlæggets omkostninger. De specifikke omkostninger af solcelleanlæg bliver påvirket af mange forskellige faktorer, som ofte har en indflydelse på hinanden. For et sikkert planlægningsgrundlag er det derfor uundgåeligt at indsamle detaljerede data på stedet og have et væld af erfaring. Systemvirkningsgrad, anlægsstørrelse og de specifikke systemomkostninger er fastsat efter at dataopsamlingen og den tekniske anlægsplanlægning er afsluttet. En computersimulation prognostiserer så strømudbytte, som danner grundlaget for økonomiberegningen. Planlægningsprogrammet udregner det månedlige forventede anlægsudbytte under hensyntagen til alle indsamlede omgivelses-, objekt- og anlægsdata. En sikkerhedsreserve for mulig udbyttetab over hele driftperioden inkluderes. Grundlagen for succes af et solcelleprojekt er VE-lovgivning, som garanterer en fast indfødningstarif per kWh solcellestrøm i mindst 20 år. Igennem eget forbrug af den selvproducerede solstrøm opnås en yderligere besparelse, når den almindelige elpris er højere end indfødningstariffen. En seriøs planlægning skal ikke kun tage hensyn til omkostningerne af renter og afdrag, men også til eventuelle omkostninger grundet vedligeholdelse og forsikring. Gevinstprognosen ved drift af solcelleanlæg ligger dog alligevel tit tydeligere højere end ved sædvanlige kapitalinvesteringer. En seriøs planlægning byder investeringen i et eget solcelleanlæg ud over en attraktiv forrentning også på en beroligende prognosesikkerhed, således at anlægget ofte amortiserer sig allerede efter halvdelen af driftperioden. Erfaren fagvirksomheder tilbyder allerede i tilbudsfasen en troværdig planlægningssikkerhed og transparent ved alle ansættelser. Den detaljerede dokumentation af alle planlægningstrin i kombination med en let forståelig omkostningsoversigt samt datablad til alle komponenter tjener som sikkert beslutningsgrundlag.